Sådan her. Prøv at se her, en perfekt morgen. Er det ikke bare fantastisk? Så skal vi afsted til den første Olivers garage. Det er ikke officielt åbnet endnu. Ligesom sidste år, tror jeg aldrig det er åbent. Det gjorde det ikke. Men nu kører vi ud og kigger, fordi i går var der en hel masse biler derude på veterantrappen. Så det kan jo være, at vi er heldige, der er en masse i dag. Så lad os se at komme afsted. Det er sjovt at se, når man er ude og køre med den her Crazy Color bil. Bilen foran, der sidder nogle børn i, og de sidder bare og vender og drejer sig for at kigge om, hvad der foregår bag i dem. Det er simpelthen fantastisk at se, når man er ude og køre på motorvejen også, hvordan især børn og ældre, sjovt nok, altså ældre, der snakker vi sådan noget 70-80 år, de er helt vilde med den her farvebil. Og så børn, dem inde imellem, de fleste tager sig også bedre alligevel, men det er godt, det er sjovt at se. Jeg blev stoppet på et tidspunkt, eller jeg holdt stille, så det var en ældre, der stoppede. Og hun må simpelthen bare fortælle, at det var bare den fedeste bil. Det er sådan en farve, hun også havde på hendes bil. Og hun var altså en... hun var godt op i årene, kan man sige på den måde. Og hun kom så i en Folkevogn Bobble Cabriolet, så hun havde også lidt en speciel bil. Så det var altså... Det er fantastisk at se smilene hos folk og deres reaktioner. Det bliver man altså ikke ked af. Og så er det også... Der synes man også lidt, at man har gjort en forskel for nogle andre folk. Så det er fantastisk. Jeg er glad, positiv og stolt. Og så har jeg en Ono med, og så har jeg min aloe vera vand. Men Ono, det er simpelthen en service, jeg har til en af mine fans. Mohammed er min rigtig gode fans og gode ven. Han har lige fået et klip i kørekortet, fordi han ikke har haft det så længe, så får man åbenbart to klip. Og han havde ikke sådan en, der fortæller, hvor der er fartkontrol. Så derfor så tager jeg sådan en med til Mohammed i dag og håber på, at han kommer ud på tanken, så han kan få sådan en, så det ikke lige sker igen. Fordi tredje gang, så ryger kortet en gang til. Jeg synes faktisk, at det er lidt hårde betingelser, når man lige har fået kørekort. At man skal straffe sig hårdt, men det er jo det her straffediktatur, vi har i Danmark efterhånden. Det bliver altså bare værre og værre, og der er ikke nogen, der siger fra. Alle synes bare, det er helt i orden. Man kan jo bare køre pænt, og det kan man jo også, men I ved jo selv, altså ja, der er, I ved jo selv, hvor hurtigt man lige kommer til at køre for stærkt et eller andet sted, fordi man lige sidder og tankerne et andet sted eller noget. Og så snart bliver det jo altså så sindssygt, som man jo ikke engang, man kan ikke engang bare køre over for rødt mere, uden man risikerer, at der går noget. Nå, nej, det er måske okay. Ej, hvor er det bare fantastisk vejr i dag. Jeg håber, der kommer mange. Jeg kan da i hvert fald se en Porsche derovre. Og en Carspotter. Crazy Carl. Så er der ansøg på Olivers garage for første gang i år. Og der er kun en anden Porsche helt derovre. Det er simpelthen sådan ikke der. Og så har vi Crazy Car. Hey. Og ellers er der ikke et øje. Men okay, vi er også kommet 10 minutter for tidligt. Eller? Nej, den er faktisk, det kan jeg jo se deroppe på. Klokken er jo ved at være 10. Så kommer der nok ikke nogen. Nå, så går det forkert det ur. Er det ikke også fede? Kom der endelig nogle andre biler herude, så vi ikke er de eneste. Og så har vi Mohammed med også her, og Mohammed han har fået klippet sit kørekort, så derfor har vi taget en gave med til Mohammed i dag. En Ono, du skal sidde nede i forruden, der biber, hvis du kommer i nærheden af en fartkontrol. Ja tak, Thomas. Hva? Det bliver du simpelthen nødt til at have. Så det ikke ender med. Så er der ikke for flere klip i kørekortet? Ja, sådan skal man også have. Crazy Car.
kan altså godt lide de der runde bagender der. Her. Vi var super heldige, at der rent faktisk var nogen hos Olivers garage i dag. Der er stadig nogen tilbage. Men jeg tænker lige om lidt, så kører jeg lige en cruisertur nu her i det her super, super, super fede vejr. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at være med her på Olivers garage. Jeg håber selvfølgelig... hørte I lige den lyd? Jeg håber selvfølgelig lige, at I vil smide en like på den her video. Det var lige en gratis soundcheck, det her. Og så håber jeg selvfølgelig også, at I vil subscribe til min kanal. Vi ses igen på en af de andre videoer. Hyg jer alle sammen. På gensyn! Så er vi ude på søndagscruise efter Olivers garage. Så jeg har lige taget Mohammed med her, så vi kan komme ud og se så vi kan komme ud og se nogle fede biler. Og der kører nogle rigtig fede biler længere frem, men vi kan simpelthen ikke nå dem. Og så kører der en rigtig fed bil bagi. Det er en hvid Evo. Jeg sidder med kamera selvfølgelig i vejen for. Og jeg måske skal filme sådan her. Ja. Og det bliver spændende at se, hvor mange der er inde i København, fordi vejret er godt nok blevet godt. Fik vi lige en like for ham motorcyklen på. Det er bare for meget opmærksomhed, den her farve, den får. Ja. Ja, det er helt sindssygt. Nå jo, det står lige der foran. Jeg kan ikke se temperaturen, det står lige der. Det er 9,5 grad. Det virker altså meget varmt. Ja. Det gør det altså. Er det også bare fordi vi sidder på sorte trøjer? Ja, sorte trøjer.
Og lige en Evo, der følger efter os. Ja, ja. Så har vi Dagnes herre på højre side. Det er Dagnes herre på højre side. Så vi bagefter, eller næste gang, eller et eller andet, som også samme farve som Audi. Så skal jeg male den og Subaru'en og Audi'en samme farve hver år. Skifter vi bare. Ja, det kunne da. Den lyder vildere end Audi. Er den okay? Ja. Trafiksikker. Der stod I lidt til V8 motoren. Ja. Den ligger og hygger sig deroppe. Jeg tror, at jeg kunne have lavet Fast & Furious, så kunne vi have fløjet hen over det. Ja. Jeg kunne flyve hen over, ligesom Fast & Furious, var det i 3'eren, hvor de flyver hen over den der bro, der står åben. Nej, det er faktisk i 2'eren. Er det 2'eren? Med Skyline og Superen, ja. og sådan noget. Der flyver simpelthen over. Altså lige Amager Strand. Vi skal lige have noget is. Her på vores cruisetur, så er vi på Amager Strand, for vi skal have noget is lige herovre. Men det er sidste kø. Ja, det kommer til at tage timer, det her. Timer! Men ellers er det altså meget hyggeligt herude. Ja, det er. Og nu er der ingen vind mere. Prøv at se, ingen bølger ude på, og lækker strand og sådan noget. Det ligner næsten. Vi mangler lige nogle palmer. Og prøv at se, nej, vi har palmer derovre, de der hvide, der kører rundt, ikke? Nå nej, det er ikke dem. Det er ikke dem. Ja. Ja, det er ikke hyggeligt det her. Min is er allerede begyndt at spille. Vi skal lige lave noget vlog, så folk følger med. Og det gør vi hver søndag. Efter Oliver, så kører vi ud og spiser is og kigger ud over vandet. Men vi må ikke løbe, vel? Ja. Det gør alle YouTuber. Ja. Kæft, hvor er det bare perfekt. Vi er så glade hele tiden, mand. Det går bare så godt. Eller? Nå. Det er vandlån i købet, eller ikke? Det er bare is, jo. Ja. Det er mig der. Ej. Men så må jeg køre hjem og male bilen. Hjem og male. Vi skal have den gul med hvide stafere. Ej, det smelter hurtigt. Nå, jeg må hellere komme i gang med at løse.